God fredag, god weekend. Den er 20:09. Kan lige nå at komme afsted, inden varmen rigtig kommer. Lidl har sådan nogle super bio, sådan nogle røde vindruer til 10 kroner bakken. Jeg tænkte på lige at komme Lidl. Køb to bakker røde vindruer, og så to kernemælk. Køb noget og koldt at drikke, og en yoghurt også måske. Så jeg skal lige have nogle sokker på sko. Det bliver en super, super flot weekend. Super flot med sol og varme. Så. Man kunne have gjort en masse ting i weekenden, det er rigtigt nok. Men altså med de mennesker, der skal i sommerhus og på weekendrejser og alle mulige ting. Og ud at sejle med deres sejlbåd, så de nok ikke på førtidspension. Det er mennesker, der har et normalt liv og har et arbejde og har en uddannelse, så tænkte jeg, at de lever ikke på en lille førtidspension og har gæld og så et andet liv. Så jeg har ikke tænkt sådan så meget på, hvad andre mennesker skal, så jeg har mit eget lille liv her med min, det er sådan, mit liv er jo så det er på den førtidspension, men jeg behøver så ikke at have det gæld. Det der gæld skal væk, så vi kommer hen, så vi kan have sådan en lille mini. Det er en lille mini gældsfri økonomi med en lille opsparing. Men det er bare sådan lidt for sent, fordi jeg er sådan nærmest 60 år gammel så. Men det er det, man siger, bedre sent det har aldrig. Det er jo bedre som 60 år. Det er jo bedre som 60 år, og jeg har en lille bit opsparing, og så ikke har noget rigtig gæld. End jeg har gæld flere hundrede tusind kroner og så. Altså, hvis jeg havde gæld flere hundrede tusind kroner nu og var på førtidspension, så, altså, så ville jeg aldrig nogensinde kunne betale færdig. Så vil jeg gå fra den her verden der, for gældet og hierarki. Og blive indkaldt i fodretten som 78 år eller sådan noget. Så ja, der er en lang varm weekend, så gider jeg ikke tænke på alle sådan nogle åndssvage ting nu. Så vi går bare gennem den her dag af weekenden. Så det er rigtig nok med cool mess. Den her weekend var super flot. Man kan tage et sommerhus og sidde og drikke gin og tonic om aftenen med sine venner og familie og sådan noget og sådan noget. Og man kunne køre op til stranden og sådan noget. Eller man kunne tage på weekendrejse på kro. Altså man kan også bare blive hjemme. Man kan også bare blive hjemme og se Star Trek på Netflix. Eller læse en bog. Der er ikke nogen, der siger, at man skal gøre en masse ting og sådan. Så det siger mennesker, der har sådan lidt aktiv, eller de er jo så heller ikke, de er ikke på førtidspension. De har jo ikke få tusind kroner om måneden, de skal leve af. Der kan man jo gøre alle de ting, der. Så alle de der mennesker, der skal en masse ting i sommerhuse, både og ude at flyve, nu det skal. Hvis jeg havde 1000 kroner, hvis det var mig der, og havde 1000 kroner tilbage om måneden, sådan, så kan de jo så heller ikke gøre alle de ting, som de skal gøre nu, og så, så deres liv være helt anderledes. Men det er jo fint nok, de må så bare på tur og sejle og sommerhus og drikke dyr og kvinde og sådan ting. Det må de jo bare gøre. Jeg vil sidde her og se Star Trek alene. Så vil vi se, om jeg kan få fat på nogle billige vindruer op. Altså, mit liv vil nok ikke blive bedre af at tage til København og sidde og drikke koldt fadøl. Altså mit mål med mit liv er altså ikke at komme ind til København og sidde og drikke mig koldt fadøl, drikke mig fuld.
Det er sådan ikke derfor, jeg nedbringer mit gæld og sådan noget. Jeg vil hellere alt muligt andet. Jeg vil hellere til stranden og en tur i skoven og sådan noget. Så gerne ud og rejse og sådan noget. Så min mål er altså ikke at komme tilbage til København og skal sidde og drikke 10.000 vis af kroner op på forskellige caféer i København. Og så vil jeg hellere bruge mine penge og mit liv til noget andet. Så jeg vil gerne ind til København, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne ind til, jeg har jo været i København flere tusind gange, jeg er jo herfra. Jeg har været i København flere tusind gange. Så det var mange år siden. Der er det, det er bare ærgerligt. Så, men der er jo penge på min, men det skal ikke være på min Mastercard. Hvis jeg skal bruge penge nu på min Mastercard, jamen det bliver så til vindruer og kernemælk. Det bliver ikke til 1000 kroner fadøl og burger på café og sådan noget. Må jeg lige prøve at styre mig lidt, eller hvis jeg ikke gør det, så kommer jeg altså aldrig ud igen. Hvis jeg tager til København nu og bruger 2000 kroner og sådan noget. Hvis jeg tager til København og bruger 2-3.000 i weekenden. Jamen jeg kommer aldrig ud igen, jo, så fordi så tager mig så lang tid at betale tilbage. Så det er derfor, jeg gør nu, at jeg går ned og køber nogle vildbrug. Lige det.